Hej og velkommen til Kulturdebatten. Mit navn er Sofie Andreasen, og jeg sidder her med Emma Simonsen fra Konservative og Michelle Scott fra Liberal Alliance. I dag skal vi debattere, om Marburg skal vedstå som middelalderby, eller om vi skal fokusere på en anden tidsperiode. Vi vil meget gerne starte med at høre Emmas argumenter for at bevare middelalderen på Lolland. Historiebevidstheden er en vigtig del af vores dagligdag. Da det er vigtigt at bevare og fremføre historien, mener vi i Konservative, at et middelaldercenter er en god måde at gøre folket bevidste. Der er derudover en stor indtjening på gæster, hvilket fører ørerne frem. Vi lærer bedre af at opleve, end at sidde på en stol og læse i på. Jeg synes, det er korrupt at bruge penge på et center hernede, der turister, de søger mod Sjælland. Penge kan gå til meget andet, f.eks. dagpengemodtagere. Vi har både LaLandia og Knudborg, som gør god indkomst, har I virkelig brug for mere. Jeg kan sagtens følge dine synspunkter, men hvad med de penge, som kommer til at miste? Men hvad med de mange, som kommer til at miste deres job? Skal vi bare efterlade dem? Arbejdsmulighederne er i forvejen ikke det største hernede. Vi i Liberal Alliance tror og mener, at Lolland Falster har brug for mere moderne kultur for at tiltrække turister og dermed opnå pengenes indkomst. Derfor bør vi investere i attraktioner som LaLandia, hvor vi bruger en sum penge på at udvide, vil vi dermed også få flere jobmuligheder. Her taler vi både bygningskraft og længere vejstillinger. Jeg hører, hvad I siger, men har I gjort jer nogle tanker om, at turisterne egentlig helst vil skal bevares? Altså, vi har foretaget nogle undersøgelser, der viser procentvis, hvad folk er interesseret i at opleve hernede på Lolland. Og 2/3 de vil hernede for at komme væk fra stress og jag, f.eks. i LaLandia sommerhus. Men en tredjedel svarede, at de kom ned for at opleve fortidens kunstnere, altså hernede middelaldercentret. Jeg kræver at se beviser på din påstand, og nu vi er i gang, har I ikke spurgt folk udefra, som ofte kommer hertil for at opleve den danske kultur, hvilket indeholder vores fortid. Vi danskere er ikke kendte for vores slag, udseende og historie. Vi er ikke kendt for et madland eller butikker, der ligger rundt i bur. Måske skal vi prøve at forholde os realistiske og blive i den stolthed, hvor nationen nu ikke engang har. For lige at opsummere for de seere, der måske først skal komme til nu. Jeg sidder her med Emma Simonsen, Konservative, der mener, at vi skal bevare vores fortidsminder, og Michelle Scott fra Liberal Alliance, der mener, at vi bør investere i nutidens værdigheder. Vi vil nu lave en lille afstemning blandt vores seere her i studiet. Hvad vil I mene er bedst, at bevare eller